Velkommen til Viden Om, som i dag handler om vulkaner. Vulkanudbrud de kan give mulighed for i nogle tilfælde at studere materiale, der kommer helt nede fra 3.000-4.000 km dybde. På den her tegning der kan man se, at jorden, hvis det her det er et snit af jorden, at den består inderst inde af en kerne, kommer der kappen, og allerøst ude der er jordskorpen, som vi jo opholder os på. Skal prøve at lave et eksperiment, så man kan se, hvordan materialet allerdybest ned fra kappen trænger op og op til jordoverfladen, hvor vi jo er. Så hvis vi lige lægger tegningen på igen, så kan vi se, at det er altså ned fra overgangen mellem kernen og kappen, at det her materiale kommer fra. Så nu vender jeg det her glas, og så kig godt efter. Man kan se, hvordan at materialet trænger op næsten som en paddehat, og så løber det ud over jordskorpen, hvor vi jo så ser vulkanen. Det materiale, der kommer op, det er helt af samme slags, som det jorden blev skabt af. Så ved at gå ind og se på bestemte typer af lavaer, så bliver vi bedre i stand til at forstå jordens udvikling. Danmark er med helt i front, når det gælder vulkanforskning i Nordatlanten. Og danske geologer har netop fået bevilget 85 millioner kroner af Danmarks Grundforskningsfond, blandt andet til at undersøge de islandske vulkaner. Landet af is og ild kaldes Island. Selv her om vinteren med sne og is overalt, damper det op fra øens mange varme kilder og gejsere. De opstår ved, at grundvand opvarmes over et underjordisk kammer med glående magma. Island ligger på Atlanterhavsryggen, som er en lang, lang undersøisk bjergkæde af aktive vulkaner. Og lige netop her, på den her vindomsuste landspids, dukker Island op af havet fra den undersøiske vulkanbjergkæde. Hele Island er af vulkansk oprindelse, og landet er et af de mest aktive vulkanske områder på jorden i dag. Alene inden for de seneste to årtier har der været omkring 30 udbrud. Island er, ligesom Hawaii, en såkaldt hotspot på jorden. Der er en teori om, at der er en søjle af varm stenmasse fra jordens indre kappe under Island. Den varme stenmasse kommer op til jordens overflade som lava ved vulkanudbrud. Den danske geolog Christen Breddam arbejder på et stort dansk projekt, der skal forsøge at finde svarene på teorien om en sådan søjle af varm stenmasse fra jordens indre under Island. Ved at undersøge den lava, som vulkanerne har slynget op, kan geologerne finde ud af, om lavaen kommer dybt inde fra jordens indre kappe. Men det er ikke al lava, der kan bruges. Det Christen Breddam leder efter er en helt bestemt type af lava, der er kommet til udbrud under istiden og under isen, så den er blevet afkølet og størknet øjeblikkeligt. Det jeg leder efter, det er en lavaform, som får en glas overflade, en helt glat, få centimeter tyk glas overflade. Og det er i det glas, at de gasbobler, jeg leder efter, at de er. Og det er i den gas, at jeg forhåbentlig kan finde svaret på nogle af de spørgsmål, vi har. Men desværre, så var der ikke nogen her. Her var der altså ikke gevinst, og den lange køretur, vandretur og klatring hen til det, der på afstand så lovende ud, var forgæves. Så søgningen må fortsætte. Endnu et fjeld skulle ifølge de forudgående studier være et godt sted, og det ser også ganske lovende ud på lang afstand. Må det se bedre ud den her gang? Det her det er et meget fint eksempel på pudelava med tykke glasser. Det er virkelig noget, vi kan bruge, hvor der er masser af olivinkrystaller i, så det er helt bestemt at have en prøve. Puderne her er meget tydelige, som I kan se. Løber sådan nogle puder, de er cirka så store som her. Og så er der de fine glasser i randen af puden, som er størknet simpelthen øjeblikkeligt. Og inde i midten, masser af olivinkrystaller. Det er et klasseeksempel, det her. Når vi analyserer de islandske basalter, så kan vi se, at de adskiller sig fra basalter ude på havbunden.
omkring Island og andre steder i verden ved, at der er et højt indhold af sjældne grundstoffer. Og det er ved hjælp af de her sjældne grundstoffer, forholdet mellem isotoper, altså samme grundstoffer, som har en lidt forskellig form, at vi prøver at afgøre, om smelterne kommer fra noget kappe, der har befundet sig dybt inde i jorden. Og det er der meget, der tyder på. Teorien er i øjeblikket, at der under Island er en søjle af varm kappemateriale, der stiger langsomt opad. Når det kommer op under den islandske skorpe, smelter det ganske stille, og smelterne kommer ud på overfladen. Det var et rigtig godt sted, det her. Og Christen Breddam skal have mange prøver med hjem, så der er nok til, at både han og kollegerne på projektet kan foretage forskellige analyser. Her er så prøven, vi lige har taget. Det vi kan se, det er klare olivinkrystaller. Og det er blandt andet for de her olivinkrystaller, vi prøver at afgøre, om smelten er dannet fra kappe, der kommer ind fra jordens dybeste del, eller det kommer fra kappe, der er mere ude under. Altså den øverste eller yderste del af kappen. Og det prøver vi at afgøre ud fra forskellige grundstoffer, isotopsystemer og fra gasser, som er til stede her i glassen, som har været udenom. Om budelaveren kan vi se, at der er masser af gasbobler. Det er sådan så hurtigt, at gasboblerne ikke har kunnet nå at undslippe lavering. Og sammensætningen af den gas er yderst interessant, også når vi skal besvare, på hvilken del af jordens kappe smelterne er dannet. Hjemme på Dansk Litosfærecenter under Geocenter København knuses de indsamlede lavastykker. Når stenene er knust, sorteres de grønne fragmenter, olivinerne, fra. Det er dem, der skal undersøges. Olivinkornene undersøges for, om de indeholder de særlige gasser, helium 3 og 4, Lavaen undersøges for deres indhold af bestemte isotoper eller varianter af de faste stoffer bly, strontium og neodymium. Når de bitte små mængder af de særlige grundstoffer er blevet udvundet og koncentreret, undersøges det detaljeret i et massespektrometer. Analyserne foregår i et ultrarent laboratorium her på Geologisk Institut på Københavns Universitet. The sample that we've isolated in the chemistry, we load on this tiny filament, as we've seen, and then we put this into the mass spectrometer here. This whole thing is at very high vacuum. We heat the filament up with a current. It gets warm, and that ionizes the element. And this whole light tube is at high potential, 10,000 volts. So these ions get accelerated along this tube, and they go through the magnet here, which sorts them according to mass. The heavy ions get further along and go straight. The light ions get deflected more, and then we collect the different ions in clusters here, and then we can read the details on the computer over there, and that tells us the isotope composition of this element. Det danske forskningsprojekt vil de næste 5 år forsøge at finde brikker, som kan besvare de mange spørgsmål om den varme søjle af stenmasse fra jordens ind under Island. Det er en næsten 20 år gammel teori, der dog stadig mangler at blive beskrevet nøjagtigt. Og hvor bred er den søjle, hvor varm er den, og hvor dybt nede i jordens indre udspringer den? Det arbejder forskerne på at klargøre. Når stenmasserne dybt inde i jorden bliver varmet op, så de bliver plastiske, så kalder man det magma. Magmaen er så stadigvæk nedenunder jordoverfladen. Men så magmaen kommer ud af vulkanen i en flydende form, så kalder man det lava. Lava kan faktisk løbe afsted med op til 80 km i timen. Lava, det ser forskelligt ud alt efter, hvor på jorden vulkanen ligger og hvordan udbruddet har været. Og jeg har taget nogle eksempler med her i studiet. Magma er typisk 1100-1200 grader varm, når det stiger til jordoverfladen. Så afhængig af, hvor tykflydende den er, så kan den sprede sig ud over flere 100 kvadratkilometer. Efterhånden så vil den blive afkølet på overfladen, og så vil den størkne på forskellige måder. Hvis lavaen løber meget hurtigt, så vil den typisk størkne som en tårl.